Hej. Her med en lille optagelse, hvor jeg vil snakke en lille smule om ventilationsprincipper, og så vil jeg lave en optagelse senere, der fortæller noget om, hvordan vi blæser luften ind i rummene, og der vil jeg tale om det, der hedder opblandingsventilation, og se, hvordan vi dimensionerer sådan nogle navaturer, vi har der. Men inden vi gør det, der prøver vi lige at kigge på, hvordan det ser ud, eller hvad det er for nogle ting, vi skal være opmærksom på, når det er, at vi blæser ind, eller hvordan vi kan gøre det. Vi har sådan set, der er mange måder at gøre det på, men jeg vil beskrive 5 måder her, og den mest almindelige måde, det er den, der hedder opblanding. Så når vi har opblandingsprincippet, og vi kalder det også fuldstændig opblanding, jamen så drejer det sig egentlig bare om at få hele den luftmængde, der er i rummet, med i cirkulationen. Så hvis jeg har et eller andet rum, der er her, det kunne være et kontorlokale, eller hvad det er, så blæser man typisk ind igennem en armatur, der sidder i loftet, så der kommer et rør her, blæser ned i armaturet, og armaturet vil så blæse ind i nogle retninger. Hvordan vi dimensionerer det vil jeg vende tilbage til i næste optagelse. Men det drejer sig om, det er, at jeg her skal blæse ind, sådan så jeg sørger for at få hele rummets med i cirkulation. Det hjælper ikke noget, jeg bare lige blæser ind her, og så er det kun den øverste del, og så sidder der måske en udsugning, der sidder her, hvor jeg så bare lige suger det ud igen. Så har jeg det, der hedder kortslutning i systemet. Så hvis jeg bare lige blæser ind, og det ikke er nede og ventilerer der, hvor vi skal bruge vores luft, jamen og jeg suger det ud igen, så har vi det, der hedder en kortslutning. Men det er faktisk langt det mest almindelige ventilationsprincip, når vi taler om komfortventilation. Så kontorbygninger og huse og sådan noget der, de kører normalt med opblandingsprincippet. Den stiller lidt frihed til, hvad vi kan gøre omkring temperaturer og så videre. Ulempen er, at hvis vi skal være sikre på at have en ordentlig opblanding i rummet, så skal vi også have en vis impuls i luften, som man siger. Der skal altså være lidt blæs på luften. Det kan ikke hjælpe noget, at jeg bare sådan lige kommer meget, meget lidt ind, fordi så får jeg det aldrig ned og ventilere ned i det, vi kalder opholdszonen. Og det kan vi godt lige tage med det samme, hvad opholdszonen det er for noget. Opholdszonen, den definerer vi som det område, hvor luftens kvalitet skal være i orden. Så har jeg nu et rum, der ligger her, så definerer jeg en eller anden zone her, som er min opholdszone. Og den mest almindelige måde at gøre det på, man kan i princippet gøre, som man vil, men den måde, der er standarden at gøre det på, det er, at vi har en højde på 1,8 meter. Så fra gulvet op i 1,8 meter, og det passer nogenlunde med, at der står en person her, så er det dernede, hvor han opholder sig, at det skal være i orden. Nogle steder, der tager man også lige de nederste 10 cm fra, så vi siger, jamen helt nede ved gulvet, der kan måske godt være lidt fodkoldt, eller der kan være måske lidt varmt på grund af gulvvarme, så den betragter vi ikke som en del af opholdszonen. Så har vi normalt også en lille kant herude i siden herude, og den kan svinge fra alt fra 10 cm og op til 60 cm. Den kan man sådan set selv definere. Men er det nu en let skillevæg ind imod et naborum, hvor der også er den samme temperatur, så kan vi godt gå ret tæt på væggen og sige, jamen der skal temperaturen også være i orden. Var det her en ydervæg, måske endda en ydervæg med nogle vinduer i, jamen så siger vi, jamen det vil ikke være rimeligt, at opholdszonen, eller at luftens kvalitet og temperatur skal være i orden ude ved sådan et vindue der. Der er for mange faktorer i spil, så der trækker vi os måske helt ind 60 cm fra og siger, jamen der skal ikke sidde nogen tættere på end 60 cm fra vinduet. Men vi kan egentlig gøre lidt med de zoner, som vi har lyst til, men i hvert fald det, der er vigtigt, det er, at nede i opholdszonen hernede, det er dernede, at vi skal holde den rigtige kvalitet og temperatur og tilstand på luften, vi har her. Og der kan vi jo godt se, at hvis jeg har en indblæsning her, hvor der ikke blæser ret meget luft ind, jamen så kan det godt være, at jeg får ventileret det øverste af rummet herop, men det kommer aldrig rigtig ned i opholdszonen og ventilerer dernede, hvor det er nødvendigt. Så når jeg kører med en opblandingsprincip, så skal jeg altså have en vis impuls for at være sikker på, at jeg kommer ned i zonen. Ulempen er, hvis impulsen bliver for stor, så kommer jeg ned i zonen hernede, og der har vi sådan en regel, der siger, at hernede, der skal hastigheden på luften være mindre end 0,2 meter per sekund. Hvis vi er under 0,2 meter per sekund, så vil de fleste ikke føle træk, og så vil vi ikke opleve det som træk dernede. Men det kan være lidt individuelt, der kan også være nogle forhold, der gør, at det ikke hænger helt sammen sådan, men 0,2 meter per sekund, det er normalt det, vi sigter efter. Og det er altså det, vi gør, når vi kører med opblandingsprincippet. Som sagt, jeg vender tilbage til at prøve at dimensionere i en næste optagelse. En anden måde at blande op på, det er det, der hedder fortrængning.
fortrængningsprincippet. Og fortrængningsprincippet går egentlig ud på, at hvis jeg har igen et rum, jeg har her, jamen så placerer jeg nu et indblæsningsarmatur hernede ved gulvet, måske ude ved siden herude. Det vil sige, at jeg blæser min luft ind den her vej. Luften den kommer ind her og blæser ind, og så vil jeg have et forholdsvis stort armatur, så hvor at luften så nærmest kan flyde ud over gulvet. Det kan kun bruges til undertemperaturer, så den har en begrænsning på, hvordan det er, men luften flyder altså ud over gulvet, og sidder der nu herude en person, der sidder her, sidder måske ved et bord her, hvor der sidder en computer og så videre, der er måske noget belysning, jamen så, når den her luft den kommer ud og rammer en person, hvor den så modtager noget varme, jamen så vil den så begynde at søge op, og så får jeg egentlig ventileret meget effektivt, der hvor der er behov for at ventilere. Så det kan give en meget effektiv ventilering af rummet, især i nogle rum, der kan være lidt vanskelige at ventilere. Ulempen er, at jeg har en nærzone, der ligger her. Den her nærzone, den kan vi ikke opholde os i, så det vil ikke være fair at sætte en kontorplads der, fordi at dem, der sidder i der, de vil føle træk og føle, det er koldt. Der er også en anden ulempe, det er, at vi tit vil have en temperaturgradient, altså jeg vil have noget koldere temperatur hernede og noget varmere temperatur deroppe, så folk kan godt føle, at det kan være lidt fodkoldt og måske lidt varmere ved toppen deroppe. Men har jeg nogle vanskelige rum, måske nogle meget høje rum, så kan det jo være vanskeligt at komme ned og ventilere nede i opholdszonen. Hvis jeg har et meget højt rum, så kan det være, at opholdszonen ligger helt hernede. Så kan det godt være vanskeligt at komme ned og blande ordentligt op med opblandingsprincippet. Og så kan man gå over og bruge sådan noget som fortrængningsprincippet. Det skal siges, snakker vi om komfortventilation og kontorer og bygninger og sådan noget, så er det heroppe. Det er langt de fleste laves på den her måde. Men der findes også enkelte steder, hvor vi kan bruge en fortrængning. Det kunne være en reception, en kantine eller nogle steder, hvor der måske er højt til loftet. Den næste måde at gøre det på, det kunne være med det, der hedder en impuls. Og der har vi både det, der hedder høj og lav impuls. Så hvis vi tager lav impuls først, så drejer det sig egentlig om, at jeg skal have luften ind med en meget lav hastighed. Og dem er jeg, der I har sikkert set det måske, lad os sige, det her det er en sportshal, jamen så har vi måske, der er meget almindeligt, at man blæser ind med det, der hedder poseindblæsning. Så jeg har en ventilation, der kommer ind her, og så kører jeg egentlig ind og sætter sådan en stofpose op. Den sidder på sådan en metalramme, men så op under loftet, eller et stykke ned af loftet, hvis der er lidt skrå væk, nogle flere forskellige steder dernede af, der har man sådan nogle lange poser til at hænge, og så blæser man det ind igennem de poser der. Og de poser, de virker jo i princippet som en stor si, sådan så at luften den kommer meget langsomt ud igennem de her poser, men bliver fordelt på et meget stort område på den her måde. Så det kan være en måde at ventilere på, for eksempel i sportslokaler og så videre, i sportshaller. At nogle badmintonhal, hvor det ikke må være alt for meget blæst derinde, så kunne det have været en måde at ventilere på, så vi ikke får lavet for meget turbulens derinde, så fjerbolden den bliver taget. Ulempen er igen, at det kan igen være svært at komme helt ned og ventilere ned i opholdszonen. Men i en sportshal er det normalt ikke det helt store problem. Der skal vi egentlig bare have ventileret rummet. Et alternativ til lav impuls, det er høj impuls. Og den kan i princippet være lidt på samme måde, men det er typisk et sted, hvor vi har meget højt til loftet. Så lad os sige kongrescenter, messehal osv. Sådan så at vi har måske en opholdszone i virkeligheden, der ligger helt hernede. Der er måske 10-12 meter til loftet. Jamen så kan det være rigtig svært at få luften ned. Og der kan vi altså godt vælge at putte luften ind her, og simpelthen køre den ned igennem nogle dyser, der faktisk med meget høj hastighed bringer luften ned i opholdszonen. Så næste gang I kommer ud i sådan et messecenter, så prøv at kigge op, så vil I sikkert se noget ventilation, hvor der sidder nogle ret store dyser, der peger nedad, og så jeg får en ret høj impuls nedad. Og der kan være ret stor hastighed på luften her, og det er simpelthen nødvendigt for at få luften ned i opholdszonen. Ulempen er igen, det kan være lidt svært at styre, hvordan at vi ikke får for stor hastighed ned i opholdszonen, men man kan sige, at hvis det er et messecenter, så betyder det nok ikke så meget, at der er nogle få områder, hvor det blæser lidt mere end andre. Der kan selvfølgelig være nogle ting, der er betydning der. Men har jeg meget højt til loftet, så kunne det være en mulighed at gå over i noget, der hedder høj impuls. Den sidste ting, det kunne være det, der hedder stempelprincippet. Stempelprincippet, det kunne se sådan her ud, at hvis jeg har et rum her, hvor jeg har krav til, at det skal virkelig være ventileret godt,
Et sted, jeg kom i tanke om det er for eksempel i malerkabiner, eller det kunne være i operationsstuer på et sygehus. Så hvis jeg har sådan en operationsstue her, så hvis det skal være rigtig fint, så laver jeg måske sådan et perforeret gulv hernede, hvor det foregår på. Selve her, der er en briks her, der ligger en person, der bliver opereret der nu, og så står der nogle læger ved siden af. Så laver man også et perforeret loft, og så blæser man ind her, sådan så at luften, der kommer ned, og der sørger man selvfølgelig for, at det her luft, der er blæst ind, det er super finfiltreret, og der kan man putte HEPA-filtre og ting og sager i, sådan så vi endda filtrerer bakterier væk. Og gør vi det, så er det jo super ren luft, vi putter ind. Men ved at så putte det ind igennem sådan et filterloft, så får jeg sådan en meget stille og rolig, jævn fortrængning ned igennem her. Og det vil sige, at hele luften bliver skiftet fra toppen af og ned efter. Så det er kun ren, meget, meget ren og styret luft, der kommer ind fra toppen af, og så suger vi det ud nede ved gulvet. Det vil sige, hvis det havde været opblandingsprincippet, så havde jeg jo fået noget cirkulation ind i rummet, og det vil sige, at jeg ville kunne virvle støv og ting og sager op, og det er ikke så godt i et sterilt miljø. Man bruger også det her princip i malerkabiner, hvor man blæser ind i toppen igennem nogle filtre og sørger for, at luften er meget ren, og så suger man ud i bunden, ned i bunden. Så man har sådan en jævn flow af ren luft, der kommer ned, sådan så vi ikke virvler støv og ting og sager op. Så det er sådan et princip, man kan bruge, når der er behov for meget rent miljø. Men som sagt, når vi snakker om komfortventilation, og det jeg vil tale mest om, så bruger vi mest opblanding og til dels fortrængning. Og senere, der vil jeg som sagt kigge en lille smule på opblanding. Bare lige for at se, hvordan det kunne se ud, så kan vi se et opblandingsarmatur. Det kunne være sådan en PKA-armatur, vi har her. Og det er sådan en armatur, som vi har set så mange gange, noget lignende i lofter, i kontorer og på skoler og ting og sager. Og der kan vi se, at vi blæser ind her i toppen. Jeg skal lige til at skrive. Vi blæser ind her i toppen her, den her vej ind her. Og så blæser vi egentlig ud i siden af armaturen her. Så luften den kommer ind her i toppen, og så bliver den blæst ud til siderne herude. Og på den måde skulle vi gerne have en indblæsning i rummet. Og som sagt, dem kommer jeg lidt mere til at kigge på senere, hvordan vi dimensionerer dem. Hvis vi havde et fortrængningsarmatur, så har jeg en her, der hedder en CBA'er. Og bare for at vise de halve store, så findes de forskellige størrelser her. Det er størrelserne på armaturerne, der ligger hernede i forskellige størrelser. Og den største af dem, den har en tilslutningsrør på 500 mm, så det er altså 500 mm rør, der kommer ned med luft, og den har altså en højde på 2 meter, og den har en bredde på armaturet her på 1,10 meter, og så har den også en dybde, det jeg kan ikke lide, den er en halv bredde, så jeg har en dybde på 0,5 meter. Så det er altså, hvis jeg er oppe i det største armatur der, så er det altså et armatur, der er over 2 meter højt og 1 meter bredt. Så det er, når vi taler om fortrængning, så skal vi have nogle ret store armaturer, der kan lukke luften langsomt ud over gulvet på den her måde. Men sådan kunne et armatur se ud på den her måde. Vi kan lige tage herover også i teoriafsnittet, der taler han nemlig også en lille smule omkring det, der hedder opblandingsventilation og fortrængningsventilation, og han taler også en lille smule om lavimpuls. Det er fra Lindabs katalog af her. Men her der er en lille oversigt over, hvad er fordele af det. Opblandingsprincippet, der er en masse fordele. Det kan anvendes både til køling og opvarmning. Det giver en stor induktion, altså en god opblanding. Samme temperatur overalt i rummet, mere eller mindre stabile strømningsmønstre osv. Nogle af ulemperne er, at der er en risiko for kortslutning, og så er der en større effektbehov ved køling. Og så kan der godt være en risiko for træk, især hvis vi skal køle meget også. Går vi over i fortrængningsventilationen, så har den en meget høj ventilations- og temperatureffektivitet. Den er altså god til at ventilere, den er god til at få en temperatur ned. Men nogle af de ulemper, der er, det er, at vi har den der nære zone, hvor vi ikke kan opholde os. Den giver en lav induktion, og så kan vi faktisk ikke bruge den til opvarmning. Den må kun bruges til køling. Lav impuls står der en lille smule om her. Der er ingen reduktion i brugsareal, den er vel egnet til store luftskifter, f.eks. i en sportshal osv. Den giver så til gengæld lidt lav induktion og kan ikke bruges til opvarmning osv. Så her der kan vi så lige se nogle fordele og ulemper ved de forskellige principper, vi har. Godt, det var lige en hurtig gennemgang af, hvordan principperne er for at ventilere i sådan nogle rum som dem her.